Så er jeg i Vitsø, og der er her en gammel vandmølle. Kommunerne kunne ikke blive enige om, hvem der skulle have hvad af vandet, og derfor så delte de det hele i to og lavede 2 møller ved siden af hinanden. Så upraktisk kan det være, når man ikke kan samarbejde.